Vi har bakterier, vi har viruser, og der er det jo vigtigt, at vi har styr på, at vi har en proces til at få fjernet alle de her bakterier. Også en proces til at få fjernet snavs dagligt, sådan at vi uanset hvad og til enhver tid fremstår som et rent og pænt sygehus. Jamen, vi fik jo Vima ind herude på prøve, fordi vi havde nogle afdelinger, og det er barselsafdelingen, hvor der kommer rigtig mange patienter igen, og hvor vi døjede rigtig, rigtig meget med støv. Og hvor vi ligesom siger, jamen så lad os prøve det, lad os se, om det har den der effekt, som vi jo påstår, det har. Og det må jeg jo så sige, at det havde det, fordi vi stod for at skulle bede om rigtig mange penge. Men det slap vi for, fordi de her mobber simpelthen kunne suge alt det her støv op, som der er på gulvene. Og vi døjer faktisk ikke ret meget med støv, fordi de her mobber har den funktion, som de har. Der er også flere afdelinger, der ligesom kan fornemme, at det der støv, der har været i luften tidligere, den er der ikke mere. Når vi vasker gulve med Vima, så fjerner vi jo bakterier, det der måtte være på gulvet. Og det er det samme med kludene. Jamen, de fjerner også de bakterier, der vil være i en håndvask eller på et håndtag. Og så bliver kluden smidt til vask, og så er den jo væk. Har vi ikke den der patientsikkerhed med hensyn til, at den proces, vi bruger til at fjerne snavs og skidt til daglig, jamen, så vil vi jo kunne risikere at have de her virus rundt i hele huset.